Velkommen tilbage til min kanal. I dag skal vi lave en super duper lækker og snasket ret. Vi skal lave black bean tacos. Og til de her black bean tacos, der skal vi starte med at hakke noget løg. Det skal, eller jeg vil sige nærmere, at vi skal snitte det. Det skal snittes sådan relativt fint. Jeg tror egentlig i min opskrift har jeg skrevet rødløg, men det havde jeg ikke lige, så jeg bruger lige almindeligt løg, og det er så fint. Og det er faktisk en vegetarret det her, og før du stempler ud og siger, så skal jeg ikke se det, så har jeg lyst til bare lige at præsentere lidt mere af den her ret, fordi når man har med vegetarmad at gøre, altså mad, som ikke indeholder kød, så er der sådan nogle forholdsregler, som man lige skal tage sig, som er ret vigtige for, at det her mad bliver lækkert, fordi det er helt korrekt, at når der ikke er kød i mad, så kan man tit have oplevelsen af, at der mangler et eller andet. Men sådan behøver det altså ikke at være. Det er jo ret ofte sådan, at når man laver mad med kød, så indeholder det her kød en vis mængde fedt. Og det her fedt, det er altså noget, der er med til sådan at binde smagsstoffer. Og det betyder selvfølgelig også, at hvis du ikke har kød med, så mangler der noget fedt i retten til ligesom at binde det hele sammen. Og derfor så er det vigtigt, at når man laver vegetarmad, så skal man altså bruge lidt ekstra fedt. Man skal bruge lidt ekstra olivenolie eller en anden olie eller noget smør eller lignende, for simpelthen at få det hele til at smage af lidt mere. Så et lille tip, når du laver vegetarmad: skru lidt op for mængden af fedt. Det gør altså en virkelig stor forskel for din mad. Hakker hvidløg fint. Og en anden ting, der er vigtig, når man laver vegetarmad, det er selvfølgelig, at man også bruger en god mængde krydderier og en god mængde aromatiske elementer. Nu bruger jeg her løg og hvidløg, og jeg bruger ret meget. Jeg bruger 3 store fede hvidløg og 2 hele løg. Og som sagt, nogle gode krydderier også, som er med til at fremhæve smagene, fordi så skal man altså nok få noget mad, der smager af rigtig meget, selvom at der ikke er noget kød i. Jeg tager en pande, og den har lige stået og varmet lidt op, så den her er helt perfekt. Så kommer jeg altså godt med olivenolie på, for som sagt, lidt ekstra olie og lidt ekstra fedtstoffer, når man laver vegetarmad. Det får det hele til at spille meget bedre. Så starter jeg med løgene. Og igen, når vi har med vegetarmad at gøre, så er det altså vigtigt, at man bruger lidt ekstra energi på for eksempel den her proces med løgene nu, hvor at løgene skal karamellisere en lille smule. De skal have lov til lige at få en lille smule farve. De skal ikke blive fuldstændig branket, men det er rigtig vigtigt, at de her løg får lov til at udskille nogle sukkerstoffer, som er med til at give retten sødme og give en hel masse smag. Så de får lov til sådan lige at stege i 3-4 minutter, inden jeg tilsætter hvidløget. Nu er løgene altså begyndt at karamellisere en lille smule. De har fået sådan 3-4 minutter cirka. Så er det tid til at tilsætte hvidløg på med hvidløg. Og grunden til at jeg først tilsætter hvidløg sådan et par minutter inde i processen det er fordi, at hvidløg det har tendens til at brænde hurtigere på. Og hvis der er noget, der smager grimt, så er det hvidløg, der er brændt på. Så derfor så får det lov til bare lige at få et enkelt minut her. Jeg giver det lige en lille smule salt her. Og så er det tid til at tilsætte lidt krydderier. Og jeg vælger bare at bruge en ret simpel blanding af paprika og spidskolle. Og de får lige lov til at riste et øjeblik. Når man rister krydderier af, det har jeg sagt før, hvis I er trofaste følgere her på kanalen. Men når man rister krydderier af, så er man ligesom med til at åbne op for aromaerne, kan man sige. Altså, man kan allerede dufte nu, lige snart de bare får en lille smule varme, så eksploderer det bare i sådan en aromabombe, og det dufter virkelig lækkert. Så man aktiverer ligesom krydderierne ved at give dem noget varme, så de får bare lige et enkelt minut. Og så er det tid til hovedpersonen i den her ret, og det er de her sorte bønner. Og det er selvfølgelig fordi bønner indeholder en hel masse proteiner. Nu må vi ikke have kød i, så vi er nødt til at finde noget protein et andet sted, og det er altså de her sorte bønner. Så de kommer på panden. Dem giver jeg bare lov til lige at stege. Jeg har selvfølgelig drænet bønnerne, men der er stadig lige lidt mere vand her, der skal ligesom fordampe. Så de får lov til bare lige at stege et par minutter her. Lidt mere salt. Og nu er det så tid til, at vi skal have most de her bønner, så jeg bruger sådan en kartoffelmoser her, er det vel nærmest, til lige at mose en lille smule her. Og så har vi altså en meget passende konsistens her, og igen, giver lige lov til at varme godt igennem her.
Og så er det altså tid til, at vi skal have smagt det til, og det er jo ret vigtigt igen her med vegetarisk mad. Brug lidt ekstra tid på lige at smage tingene til, fordi det er så vigtigt, at balancerne er i orden her, for at man får en god oplevelse. Jeg starter med lige at give det en smagsprøve her. Rimelig god sådan saltbalance. Allerede den har også fået salt af flere omgange. Den får lige lidt eddike. Og så giver den lige en lille smule honning. Smager lige igen. Den sidder vist nærmest bare lige i skabet. Og nu er det altså tid til, at jeg skal have samlet de her tacos. Så jeg starter med lige at finde en tortilla frem. Og så fordeler jeg lidt af det her lækre fyld. Og så skal der bare rives en hel masse ost ud over den her. Jeg bruger sådan en rød cheddar her. Det kan man gøre som man vil, men jeg synes rød cheddar det smelter rigtig lækkert. Så den er oplagt at bruge. Og man river bare så meget, som man har samvittighed til. Og så skal den sådan set bare lukkes sammen. Sådan her. Og så skal vi have stegt den på en pande i lidt olie. Lidt olivenolie på en pande. Og så er det nok en god idé at tænde for blusset også. Og så skal den her simpelthen bare ned og stege på begge sider. Og den skal bare sådan stege cirka 1,5 til 2 minutter på hver side, sådan så osten smelter, og det hele det bliver godt og gennemvarmt. Flot og gylden farve skal den have. Der er virkelig en pointe i det her med, at bare fordi noget er vegetarisk, så behøver det jo ikke at være kedeligt eller dårligt. Det har virkelig fået sådan en dårlig fortælling, vegetarmad, at det sådan er, så går vi på kompromis, at vi ikke skal have kød i aften. Og man er sådan, nej, sådan behøver det ikke at være. Altså, hvis du kan finde ud af at lave vegetarmad ordentligt, og du ved, hvilke knapper du ligesom skal trykke på eller skrue på, så kan man faktisk få ekstremt lækker vegetarisk mad. Så den holder altså ikke den der med at sige, at det er kedeligt, eller at vi går på kompromis. Så er det fordi, du ikke kan finde ud af at lave mad. Sorry to say. Prøv lige at se den her lækre ost, som nærmest bare flyder ud nu. Det bliver så lækkert, det her. Yes, det ser godt ud, det her. Og nu har man jo sådan lidt et blank canvas, som man kan gøre med, hvad man vil. I princippet kan jeg jo sagtens bare spise den sådan her. Det vil være en virkelig god oplevelse. Den vil være virkelig lækker. Men jeg spicer den lige lidt op. Så jeg åbner den lige op, hvis jeg kan. Kommer lige lidt salat i. Lidt creme fraiche. Og lidt koriander. Og hvis du synes, at det her det ser kedeligt ud, så er I simpelthen bare fra 2 forskellige planeter. Jeg synes, det her det ser hjernedødt lækkert ud. Og jeg tænker ikke, der er så meget andet at gøre nu, end bare at smage på varerne. Ej, hvor smager det godt. Det er snasket, og det er lækkert. Tusind tak for at have set med på den her video. Jeg håber, du blev inspireret. Hvis du gjorde, så tryk lige på like-knappen dernede og husk at følge med på kanalen. Vi ses i næste video. Hej!